røntgenblik er blevet yderligere skærpet af de sidste 5-6-7 år og har beskæftiget mig med demokratiets underminering i centrale østeuropæiske lande. Og jeg kan se, hvordan det også foregår i Danmark. Så det er det parlamentariske flertal, der skal beskytte individet mod overgreb fra staten. Men det er jo så staten, der i virkeligheden skal beskytte individet mod overgreb fra staten selv. Er det trygt? Det kan man godt spørge sig selv om. Borgeren er simpelthen ikke beskyttet godt nok, som det er i dag. Men det er det her flertalsvælde, som vi har. Nogle vil kalde det flertalstyranni, som vi i virkeligheden burde være rigtig, rigtig bange for. Jeg er i hvert fald ikke tryg ved den måde, som det fungerer på i dag.